Nu, lad os starte med at slå op i Daniels bog, kapitel 8. Der tager vi et enkelt vers fra til at begynde med. Daniels bog, kapitel 8. Og Daniel, han får en masse syn, og det her, det er, mens han er hos kong Belshazzars tredje regeringsår. Og i enden af det her kapitel, Daniels bog, kapitel 8, og vers 16, så står der som en konklusion efter nogle profetier, som vi kommer ind på senere. Og det, der blev sagt om synet om aftener og morgener, er sandt. Og så siger han, nu skal du holde synet skjult, for det gælder en fjern fremtid. En fjern fremtid. Alle de ting, som Daniel har fået lov til at se i de her kapitler, fra kapitel 1 til kapitel 8, alle de ting, han har fået åbenbaret i syner og drømmetydninger og hvad det skulle være, det er alt sammen noget, der skal holdes skjult, indtil en nær fremtid er kommet. Og hvornår er så den nær fremtid? Jo, det læser vi blandt andet om i åbenbaringsbogen, kapitel 1 og vers 1, hvor at Johannes, han hører det her og skriver det her, Jesu Kristi åbenbaring, som Gud gav ham for at vise sine tjenere, hvad der snart skal ske. Så det, som Daniel taler om, den fjerne fremtid, det er det, som Jesus åbenbarer i åbenbaringsbogen, som det, der snart skal ske. Han siger jo blandt andet i åbenbaringen 1:19, skriv det, du har set, og det, som er, og det, som siden skal ske. Jeg kommer ikke ind på det, der er sket, for det har vi jo igennem Bibelen. Jeg kommer heller ikke ind på de 7 breve til menighederne, som vi læser om i kapitel 2 og 3 i åbenbaringsbogen. Fordi det hører til de ting, som er. Men jeg skal tale om de ting, som siden skal ske. Hvad sker der efter? Hvad sker der, når vi kommer til kapitel 4 i åbenbaringsbogen? Jo, vi ser jo, at menigheden er borte. Hvis menigheden er rykket op, den er ikke længere på jorden, og derefter, når vi ikke er her på længere på jorden, så kommer vi til en tid, hvor de ting, som siden skal ske, begynder. Og vi har allerede været inde omkring bortrykkelsen, så det skal ikke bruge tid på i aften. Men når man læser Johannes åbenbaring, kapitel 4 og kapitel 5, og man ser, hvordan at Johannes får syn i himlen, og han ser Jesus, han ser Gud, han ser det himmelske, og han undrer sig over det, han ser. Og så begynder kapitel 6, så står der om lammet, som er værdig til at åbne bogrullerne, som er værdig til at komme med Guds vilje, med den vilje, som Gud har. Og der var en masse sejl på, og jeg kommer ikke i aften, jeg har ikke tid til det i aften, til at komme ind på de 7 trompeter, de 7 sejl, de 7 vredeskål osv. Jeg har simpelthen ikke tid til at komme ned i detaljerne, fordi hvis vi skal være færdige inden for cirka en time herinde, så har vi ikke tid til det. Hvis det er interessen, er det på et senere tidspunkt, hvor I meget gerne vil høre, at jeg dykker ned i hver enkelt af de forskellige ting, der sker, så vil jeg meget gerne bruge nogle aftener på det. Men der er slet ikke tid til det i aften. Så det bliver et meget sådan et flyv hen over landskabet, så vi har en idé om, hvad det hele det handler om. Så vi skal kigge på det, der er skjult i fortiden, men som nu er blevet åbenbaret om fremtiden. Daniel kapitel 9, og det er der, vi kommer til at opholde os for det meste. Daniel kapitel 9, der skal jeg læse for jer de vers, der står fra vers, vi lader os tage dem fra vers 20 for sammenhængens skyld, og så læser jeg til kapitlen er færdig. Daniel kapitel 20, kapitel 9, vers 20. Endnu imens jeg talte og bad og bekendte min egen og mit folk Israels synd og bønfaldte Herren min Gud og bad for hans hellige bjerg, mens jeg endnu altså var i færd med bønnen, kom manden Gabriel, som jeg tidligere havde set i et syn, flyvende hen tilbad ved aftenen offrets tid. Han kom og talte til mig og sagde, Daniel, nu er jeg kommet for at give dig indsigt og forståelse. Da du begyndte at bede, udgik der et ord, og jeg er kommet for at give det videre til dig, fordi du er en højt elsket mand. Giv agt på ordet, så du forstår synet.
Og så kommer Gabriel ind på, hvad synet er. 70 uger er fastsat for dit folk og for din hellige by. For overtrædelser, før overtrædelserne bliver tøjlet, synden bragt til ophør og skylden sonet. For den evige retfærdighed kommer, før profeternes syner bliver besejlet, og det højhellige bliver salvet. Du skal vide og forstå, fra den tid ordet om at genopbygge Israel udgik, indtil der kommer en salvet fyrste, er der 7 uger. I 62 uger skal det stå genopbygget med torve og gader, men det er trængselstider. Når de 62 uger er gået, bliver en salvet fjernet uden dom, og byen og helligdommen ødelægges af en fyrste, der kommer med sin hær. Han får sit endeligt i en stormflod. Det er besluttet, at ødelæggelserne skal vare, indtil krigen er forbi. Han vil slutte en stærk pagt med de mange i en uge, men midt i ugen vil han bringe slagtoffer og offergrødoffer til ophør. Ødelæggeren kommer på ved at styrkelighedens vinger, og det varer, indtil den ødelæggelse, der er besluttet, vælger frem mod ødelæggeren selv. Amen. Det er vores grundtekst i aften, som er skelettet, som vi putter alt de andre bibelvers på. For hvad er det, at han kom ind på her? Jo, Daniel får lov til at høre, at der skal være 70 uger. Og de 70 uger, det er det, man kalder for åruger. Altså, når vi snakker om tider, så er det mindetider, sådan som på klokken. I døgn og et døgn. En uge er en uge. 7 dage. Men når vi snakker om det, der hedder profetiske uger, så hedder det åruger. Det vil sige, at en uge svarer til 7 år. Menneskeår. En uge svarer til 7 år. Så når vi læser, om 70 uger skal komme, der skal gå en periode på 70 uger, så er det til sammen 490 år uger. Så vi skal huske de tal der. 490, 70 uger. Det er nøgletallet. Vi skal nå, når vi tæller alle de her ting sammen, så skal vi det sidste nå på 70. Det er facitet. Det er ligesom Jeopardy. Man giver facit, så spørger man, hvad er spørgsmålet? Det er helt omvendt, ikke? Jeremias han siger i sit 30. kapitel, vers 7, ved jer, stor er denne dag, og ingen dag er som den. Det er en trængselstid for Jakob, men han skal komme frelst ud af den. Jeg tager det vers med, fordi at Jakobs trængselstid, det er en profeti, som bliver givet. Jakob er et andet navn for Israel. Så når vi snakker om Jakob her, så snakker vi om Israel. Det bliver en trængselstid for Israel, men Israel skal komme frelst ud af den. Og det er vigtigt at have det for øje, at når vi taler om de her profetier, vi skal kigge på i aften, når vi skal tale om trængselstiden, så handler det ikke om kirken, det handler ikke om menigheden, det handler ikke om os, der kan sidde her i aften og som er frelst af Guds nåde. Vi er i himlen på det her tidspunkt. Så det her, det sker, mens vi er i himlen. Så vi snakker om en periode på jorden, som sker, mens vi er i himlen. Og det er vigtigt, at vi forstår Guds plan med Israel, fordi Jakob, han fik jo løftet, patriarkerne fik jo løftet om landet, at de skulle få landet i behold for evig tid, men det har de jo ikke fået endnu. De har en lille fli af det, der svarer til, til Jylland, har de fået af landet. Men landet skal jo straks helt til Egypten og helt til Eufrat og hele Sinaiørkenen. Det er jo et kæmpestort land, som de har fået lovet. Og der skal komme et rige, et fredsrige, et messiasrige, Davidsrige, alle de her profetier, de gamle mænd, som taler om, at Gud har en plan med Israel, og de skal frelses, og de skal få en konge, og alt det, som faktisk jøderne forventede af Jesus, da han kom. Og det bliver ved med at sige, jamen, er det nu? Er det nu, du smider fjenden ud? Er det nu, romerne bliver sparket ud? Er det nu, du vil opsætte dit rige, dit kongerige? Og Jesus, han kom ind på det senere, vi kommer også ind på versen, at jamen, timen er ikke til jer at vide. Det er ikke nu, men der kommer et tidspunkt. Så vi er pt. Cirka 539 år før Kristi fødsel, da Daniel får lov til at høre de her ord af Gabriel, englen. 439 år før Kristus. Så håber I kan læse, hvad står der, hvis ikke det bliver for småt. Der står, da vi læste her i fra Daniels bog, kapitel 9, der læste vi om, at de her ord, de
de skal udgå som et dekret. Og fra det dekret, det kommer, det læser vi om i Nehemias kapitel 2, vers 1, så læser vi om, at det er fra Artaxerxes 20. regeringsår. Det er der, hvor Artaxerxes siger, ved hvad, I skal få lov til at rejse tilbage igen til jeres hjemland. I er blevet taget bort som fanger. I skal få lov til at rejse hjem til igen til Jerusalem. Den er blevet smadret fuldstændig. I skal få lov til at bygge byen op igen. Og det var jo så Nehemias, der fik den opgave at tage derud og undersøge tingene og finde ud af, hvad koster det egentlig at få alt det her bygget op. Og så får Israel, en første del af Israel tilbage, af jøderne tilbage igen til Jerusalem, så de kan begynde på det. Og det er meget spændende læsning, men vi får ikke tid til at kigge på det endnu. Men på det tidspunkt, nu er det sådan, at de her babylonere, de var jo meget dygtige til at skrive kalendere. Så de skrev jo ned alting, dato, årstal, for hvornår de siger noget, for hvornår kongen kommer med et dekret. Så vi ved præcis, hvornår at Artaxerxes sagde det her. Hvornår han sagde budet om at rejse tilbage til Jerusalem og bygge det op. Og det ved vi, det var i år 445 før Kristus. Vi ved det fra arkeologiske udgravninger, såvel som fra skriften. Så det er bevist både af bibelske og ikke-bibelske kilder. Vi ved også tidspunktet på året, at det var i Nisan måned. Nisan måned, det er det, der svarer til vores marts-april måned, sådan cirka fra midten af marts til midten af april. Det er sådan cirka der, hvor vi ofte snakker om påske også. Men marts til april, det er Nisan måned. Deres kalender er jo en halv måned cirka forskudt i forhold til vores måned. Altså jødens kalender. Så vi skal regne fra år 445, og det her det bliver langhåret med alle de her tal her, så vi skal bare lige overleve det her øjeblik med tallene først. Fra år 445, så siger han her, at først skal der komme 7 uger. Først skal der komme 7 uger. Det svarer til 49 år. Og den, hvis vi tager og regner baglæns, fra det tidspunkt, hvor Artaxerxes kommer med budet om, at Nehemias må rejse tilbage igen og bygge, og rejser og tæller så 7 år, eller 7 uger, det er 49 år, så kommer vi til hele perioden for Nehemias, og vi kommer også helt vejen til Malakias' bog, altså til enden af det gamle testamente, til afslutningen af det gamle testamente. Hele den periode er dækket ind af de 49 år der. Så lægger han i til, så siger han, og i tillæg, så skal det være 62 uger. De 62 uger, de bliver talt om, at, skal vi se her, som tæller fra Malakias' enden af Malakias, og indtil at Messias kommer. Så hvis vi tager fra de gamle mænd slutter, og indtil Messias kommer, så skal det gå 62 uger. De der 62 uger der, det er det, der svarer til 434 år. Hvis man tager og sætter et prik i kalenderen for Artaxerxes' dag, der i år 445 i marts-april måned, og så hopper vi de der år frem, de der 69 uger frem, som er 483 år, så lander vi på, da Jesus red ind i Jerusalem og blev hyldet med palmegrene. Hosianna, Hosianna, kongen er kommet. Profetien gik bogstaveligt opfyldelse på, tror jeg, på selve dagen, da han red ind i Jerusalem og blev hyldet som jødernes konge. Så ved vi, at nogle få dage senere, så bliver han korsfæstet. Men præcis på den dag, den 10. Nisan, den 10. et eller andet, en gang i marts-april måned i vores kalender, i år 30, så rider Jesus, undskyld, i år 33, så rider Jesus ind i Jerusalem. Se, jeg har sådan, når jeg sidder med en lommeregner, så prøver jeg at tælle efter, passer nu også det her? Og jeg kom ud i nogle udfordringer. Og de udfordringer vil jeg lige nævne, før jeg går videre, fordi det der er altid en løsning på udfordringer. Det er ikke et problem, det er ikke en modsigelse, det er en udfordring. Det er ikke ukendt, at når vi læser gamle historiske kilder, specielt Egyptens kilder, så har de været rædselsfulde til at datere korrekt. Man plejer at sige, at det er historien, der er skrevet af sejrsherren, og sejrsherren kan godt lide at prale lidt. Så hvis han siger, at mit rige det varede i 100 år, så har han ikke noget problem med at skrive, at det varede i 150 år eller 200 år. Hvis det ikke kan få ham til at stå lidt større og lidt mægtigere. Og så ser man igennem meget af det, som specielt med Egypten, men også de andre lande omkring Israel, hvordan når de sætter datoer, så er de sådan lidt gavmilde med årene den ene eller den anden vej. Som regel mere, hvis det er godt. Hvis det går skidt, så er det går skidt i en kortere tid end den virkelige tid.
Sådan er vi mennesker nogle gange tilbøjelige. Jeg har regnet ud, at hvis nu vi regner de 69 uger, de der 483 år fra Artaxerxes, så lander vi ikke på år 33, vi lander på år 30. Og jeg så kløede mig lidt i nakken, hvad sker der lige her? Der er noget, der er galt. Så udfordringen er, den første udfordring, hvis Jesus blev korsfæstet i år 33, som de allerfleste mener, jamen så udgik dekretet ikke i år 445, men i år 450 før Kristus. Der er 5 års forskel. Hvordan kan det være? Eller hvis man regner på en anden måde, hvis dekretet udgik i år 445, som de virkelig siger det, og vi lægger så de der 483 år til, jamen så bliver han ikke korsfæstet i år 33, men han bliver korsfæstet i år 38 efter Kristus. Men det mener de fleste bibelforskere, det er for sent. Det er alt for sent. Det passer ikke sammen med tidskalenderen. Så hvad er det rigtige? Der er flere forskellige løsningsmodeller. Den ene, den er, den første, der er en fejl i vores kalender. Og det er velkendt, den fejl. Det er fordi, vi går fra den julianske kalender til den gregorianske kalender. Vi går fra den romerske kalender til den moderne kalender, vi bruger i dag. Og ham, der lavede udregningen, han var vist biskop, tror jeg, hvis jeg husker rigtigt, der et eller andet. Han prøver på at lave en udregning og en omregning af den her kalender her, og rammer ved siden af. Det er ikke nemt at regne det helt ud i hovedet, før man har en computer og en lommeregner. Så han regnede en lille smule skævt. Og derfor mener de allerfleste bibelforskere, at år 0, som vi kalder for Jesu fødsel, det tidspunkt der, det skal egentlig bakkes med en 4-5 år tilbage i tiden. Så egentlig blev Jesus født cirka 4 år, 5 år før hans fødsel. Altså, tællingen af hans fødsel. Og det er meget velkendt blandt forskere i dag, at det er sådan, det er. Og det hænger sammen med Herodes. Herodes, han dør på et bestemt tidspunkt, og det er meget veldokumenteret, hvornår han dør. Men det skal jo ske samtidig med, at Jesus blev født. Og der er altså en difference der på 4-5 år, som kun kan forklares ved med omregningen af kalenderen, at det går galt der, og derfor skal vi lige have skubbet Jesus fødsel lige en 4-5 år tilbage i tiden. Så passer regnestykket. Der er også en anden mulighed. Jeg skrev til en af mine venner, som er professor i teologi, og spurgte ham, om han havde også et godt svar på det her, for jeg har læst mange forskellige svar på det her. Og han siger, ja, altså der er jo det der kendte med, at de jødiske folk har 2 kalendere, bare for at gøre det meget forvirrende. De har en tempelkalender, en religiøs kalender, og så har de en civil kalender. Og de 2 følges altså ikke ad. Altså det er svært nok at holde og styre på 1 kalender i vores tid, men de her 2 kalender, en der foregik i forhold til alle ofringerne og templet og alt det, der havde med det at gøre, og når de skal gå i, de gør forskellige religiøse ting, men så har de også en civil kalender, som kører helt uafhængig af det. Og så er det, han siger her, min kære ven, han siger, at den jødiske civile kalender, som er bygget på månefasekalenderen i stedet for solfasekalenderen, som vores er. Månefasekalenderen, den bygger på, at der er i gennemsnit 30 dage hver måned. 30 gange 12, det kan dem, der har skabt matematik regnet ud, men det er ikke 365 dage. Så der kommer til at mangle noget. Så når vi går fra, når vi så omregner de her ting her, så kommer der til at mangle 5¼ dag. Der kommer til at mangle 5¼ dag i løbet af et år. Og hvis man så tager og kigger på det, hen over 70 år, så bliver der et skudår på et helt år. Altså, vi tager hver 4. år et skudår på 1 dag, men her tager de altså hver 70. år et skudår på et helt år. Så derfor bliver tallet 476 i stedet for 483, og det svarer lige præcis til, da Jesus kom ridende ind. Så igen går kapellen op. Så der er mange forskellige måder, vi kan sige, hvad kan være årsagen. Jeg ved ikke, hvad det rigtige svar er, det ved jeg ikke, men det giver alle sammen mening. De kan alle sammen være rigtige. De kan alle sammen dokumenteres. At det er det, som er en mulighed. Så hvis der er nogen, der kommer til jer en dag og siger, ah, jeg kan finde en fejl i Bibelen. Hvis du lægger de der 7 år, de der 7 uger, de 62 uger, og får til sammen 483, og tæller 483 fra 445 før Kristus, så lander du altså ikke på år 33. Jo, det gør du, hvis man tager hensyn til, at kalenderen kan være rent forkert, og er blevet rent forkert, som er bevist. Men også er der forskel på den civile og den religiøse kalender hos jøderne. Og derfor tæller de anderledes, end hvad vi gør i vores moderne tid. Yes, det var et lille input omkring det. Lad os kigge på Daniel kapitel 9 igen, og vers 26. Daniel kapitel 9 og vers 26.
Jeg må sige, at enten er det her lys meget dårligt, eller så er mine øjne blevet meget dårlige, for jeg kan næsten ikke læse, hvad der står i min egen bibel. Så jamen, det er ikke nødvendigt, fordi det står på skærmen. Det er bare rart at kunne læse, hvad der står i min egen bibel. Sådan er jeg blevet gammel, tror jeg. Daniel kapitel 6, kapitel 9, vers 26. Der kommer Daniel, eller Daniel får vide af Gabriel, at der er en periode, som hedder fra og til. Og det er den der fra og til periode, som vi lige skal kigge på. Til. Altså fra, det var, at budet kom med kong Artaxerxes år 445 f.Kr. Det var fra tidspunktet. Men til tidspunktet, det læser vi vers 26, hvor han siger, en salvet bliver fjernet uden dom. En salvet bliver fjernet uden dom. Den salvet er selvfølgelig Jesus. Jesus, der er blevet korsfæstet. Men når man læser den måde, som han blev ført frem og tilbage i løbet af natten hos ypperstepræsterne og det øverste råd og til Pilatus og tilbage igen og frem og tilbage igen, altså alt det var faktisk ulovligt. Det var ulovligt i forhold til romersk lovgivning, det var ulovligt i forhold til de gamle testamentets lovgivning, det var ulovligt i forhold til romersk lovgivning. Alt var ulovligt, det der foregik der. Derfor er det også, det blev profeteret allerede her, 400 og mange år før, 83 år før, en salvet, altså i Kristus. Messias betyder den salvede. Kristus er det græske ord, det betyder den salvede. En salvede bliver fjernet uden dom. Så det ser vi jo opfyldt. Men der er så to tidsangivelser mere. Fordi der står og bagefter. Og byen og helligdommen ødelægges af en fyrste, der kommer med sin hær. Det der og er ikke en del af de første 7 og de første 62 uger. Det er noget, der sker efterfølgende, men som ikke er med i den her det her regnstykke her. Der kommer en salve, han bliver fjernet. Dem, der har regnet på det, de mener, det er den 10. Nisan i år 33, da Jesus blev korsfæstet. Men i tillæg til det, efter at de her år, de er udregnet, i tillæg til det, så står der, at byen og helligdommen ødelægges af en fyrste, der kommer med sin herre. Se, der er, vi taler tit om den nære profetiske opfyldelse og den fjerne profetiske opfyldelse. Og der er rigtig mange profetier, et gammelt mente, som peger både på noget, der skal ske her og nu, og som bliver en model for, hvordan den fremtidige, egentlige, endelige opfyldelse bliver på et tidspunkt. Og de oplevede også i det gammelt mente lige præcis, at de her ord blev midlertidigt opfyldt som en model for, hvordan den fremtidige opfyldelse bliver opfyldt. Det ser vi ret tit, at Gud har brugt den måde at gøre tingene på. Og jeg skal ikke komme så meget ind på det, men der var en syrisk konge, som havde lovet at gå ind i en pagt med Israel og beskytte dem imod sydlandet, altså egypterne. Og så er det på et tidspunkt, romerne de er jo kommet til som en stor magt, og ham her, den syriske konge, han vælger så at drage ned gennem Israel og ned til Egypten, og han angriber Egypten og plyndrer dem og tager så krigsbytte. Han tager sit krigsbytte med til sit land. Og så er det så, han har jo lavet en pagt med Israel, at han vil forsvare Israel, beskytte Israel. Og så sker det så endnu en gang, at han vil tage ned og angribe Egypten, fordi de begynder at plage Israel igen. Og så er det, han begynder at tage afsted. Og så kommer der lige pludselig et bud over fra den ø, der ligger lige uden for Israel, ude i Middelhavet. Kypern. Fordi der har den romerske kejser sin hær, sin båd, sin krigsbåd, de er simpelthen opmagasineret, var lige at sige. De er der hen over tiden der. Og han siger, hvis du tager ned til Egypten, så angriber vi dig. Så angriber vi dit land. Så bliver du simpelthen afsat som konge. Og han var jo kommet ned, den syriske konge, han var kommet ned igennem Israel, og han var tæt ved den egyptiske grænse, og han var så rasende. Han var så frosende rasende, at han vendte om. Og på vej tilbage igen til sit hjemland, så tog han så og udløste sin vrede ud over Jerusalem. Og når vi læser Makkabæerbøgerne, som er jo de bøger, som historiske bøger, som er skrevet imellem det gamle testamente og det nye testamente, så kan vi læse om, hvordan
af det her, det foregik, hvordan han belejrede byen, hvordan han lukkede dem ind, hvordan at de, hvor børnene blev til sidst spist af deres forældre, fordi der var så stor en hungersnød. Altså, og folk, de spiste læder fra deres skorem og fra deres læderrem, bare for at få noget ned i maven. Det var så frygtelig en tid. Man kan ikke forestille sig den trængsel, de har været igennem der. Men de valgte ikke at bøje sig for ham. Og til sidst så kom Makkabæer oprøret, og de blev så reddet og fik så nogle store nationale frihedshelte blandt dem fra Makkabæer-familien. Så vi har en opfyldelse, der går i opfyldelse, eller en profeti, der går i opfyldelse i det nære, men den peger så frem til, at der kommer en dag, hvor Israel skal opleve noget, der er værre end det, de oplevede dengang. Og når jøderne kigger tilbage på Makkabæer-tiden, og de kigger på, hvordan de blev, hvordan de led dengang, og de snakker om det den dag i dag, de minder deres børn og deres familie om den historie fra dengang, de ser som det værste, der nogensinde er sket. Altså, holocaust med Hitler var vand i forhold til det, som de oplevede. Men profetien siger, at der kommer en fjern profetisk opfyldelse af det, som skal være meget værre end det, de har oplevet indtil videre. Det er det, som kommer til at ske i Israel. Og vi kommer ind på, hvordan det kommer til at foregå. Så byen og helligdommen skal ødelægges. Der kommer en person, som skal ødelægge det hele. En fyrste. Og den fyrste der, kommer vi ind på også. Da Jesus var død, og vi kommer til år cirka 64 efter Jesus, så er det så, at general Titus, som var jo søn af Tiberius Claudius, som var kejser på det tidspunkt, han blev sat som statholder i Israel efter Pontius Pilatus. Og han hadede jøderne. Han inderligt hadede jøderne. Så han angreb jøderne, og vi læser om det store opgør på Masada, som mange har læst om og hørt om, og nogle af jer, der besøgte Masada, toppen på den der flade bjergtop, hvor det sidste oprør var, hvor romerne de slog jøderne ned. Så de belejrede Israel, uden for Israel fra år, jeg tror det var fra år 64 eller 65, og så år 70, så tog de så og brød ind igennem burmuren, murvæggen til omkring byen, og erobrede Jerusalem. Og de dræbte alle. De rev templet ned, sten for sten. Sådan som Jerusalem ser ud i dag, sådan ser det ud efter de havde været der. Der var intet tilbage. Alt var knust, brændt af og ødelagt. Når arkeologerne i Jerusalem i dag, de graver, og de kommer ned til de gamle store sten, som de byggede templet med i sin tid, under de her mange lag af jord, som er kommet efter tiden i de sidste 2.000 år. Altså, man ser bare, hvor